Og til at holde op med at trykke F3. Og fandt han nogen her. Og fandt nu. Og 2 mener jeg staveren, ja. Tænder højere, tænker jeg nu. Ja, det skal jeg også. Jeg er bare lidt træt. Så der bare kan jeg ikke tale så højt. Sådan ikke, altså det er vi unge jo normalt, når vi er træt. Jeg ved, at vi er træt. Så er vi sådan tæl mig lige, hvornår tænker I bare, at jeres forældre er nogle fucking irriterende klamme drotter, mand. Det har jeg gjort mange gange faktisk, så derfor spørger jeg. Ja, det gør jeg sgu simpelthen. Fordi at jeg vil gerne spørge op til mine viewers, hvis der er nogen, der ser det her lort. Det er jeg så ikke helt sikker på, at der er nogen, der vil gøre, men det er da for sødt, hva'? Ja. Ikke sprint, det er helt glemt. Har du prøvet det før, man kan sprinte, så ja, det har jeg. Faktisk. Og bliver ved med at trykke. Okay, jeg flyver lige. Fly, bitches. I can fly, bitch. Nu stonker jeg bare op i noget lava. Ja. Jeg skal lige på noget. Nej. Shit. Not. Wow. Water is flowing. The water is life. We could use fresh water. We need water to survive. Ja, det var mit forsøg. Jeg prøver til hinanden. Hvis jeg nu sætter sten der, og så går mod en stik nord, sådan herude, sætter en godt stykke, og så sætter vi derop på, eller ned på den blok her, /smooth 1000 set stone. Nej, vi sætter hvad er den hedder? Set STONE. Okay. /set STONE. Lol. Det virker. Og så ser vi /set lava
hele til lave. Slash set wood. Fum. Så ikke engang det hele. Slash set water. Så bliver det hele til wood, mand. Menneske. Eller ikke til wood, men ja, sådan der. Det flyver lidt over, men og hvis vi nu lige kort får noget liv. Godt bruge lidt liv. Åh, hvor er dejligt. Det var godt. For en liv. Først på position set. Og så går vi helt. Og så går vi lige nord. Stik nord. Så går vi henover mod skoven. Og så sætter vi sgu ind. Og så sætter vi næste position. Ja, den sætter vi sgu egentlig op i det her træ her. Så prøver vi lige. Move. Oh. Set. Den her. STO. Stone. Brick. Slash set. Brick. STO. Nej. Øj. Og så er der også en lige streg hen. Slash set. Lava. Lige ud. Og det bliver bare spredt. Så vi slash set. Save. Set. What? Får sådan en lige streg, og så bliver det endnu spredt. Så vi slash set. Water. Water is a snowboard. We need water to survive. Orkelatjagtonker. Windward en mikrofon. Men så kan I da høre mig. Hvis vi nu lige sætter first position her. Så first position for helvede. God. Og så sætter vi anden position. Heroppe, ja. Slash move. Not sydøst. First position. Anden position. Anden position. Anden position. Nej. Slash move. Lol. For helvede, Bobby, hvad sker der? Hvad? Nu svarer det kraftedeme heller ikke, mand. For helvede, Bobby. Der er joblist. Så start den da. Minecraft, det kører ikke. Passer ikke, hvad den siger. Altså, dopes. La la la. Og den her video, den lægger jeg sgu i der. Ja, okay. Hvor lang tid har vi optaget? 9 minutter.